sagde hun kom fra Grønland, vist nok helt fra Jakobsminde. Hun var sundhedsassistent, hun var 32 år. Hun havde briller, havde mørkt og krøllet hår. Dialogen, den gik fint, hun var både sød og kæk, og vi diskuterede alt lige fra røget sild til spæk. Hun fortalte om familien og meget om sin hobby. Det var vist nok noget med sæler, hun gik rigtig meget op i. Vi var på Justens hjemmeside, og det var tæt på sengetid. Men jeg tænkte ved mig selv, anorakken kan jeg lide. Så jeg spurgte lidt forsigtigt efter hendes mailadresse. Det hun svarede, kunne jeg ikke få til at passe. Hun skrev Akasut, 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 snabelag, Akasut, snabelag. Var det det du ville have, og vil du vide mere? Skriv en mail til mig og ud til Akasut, snabelag. Jeg venter kun på dig, ja. Akasut, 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 snabelag, Akasut, snabelag. Var det det du ville have, og vil du vide mere? Så skriv en mail til mig og ud til Akasut, snabelag. Jeg venter kun på dig. Så sad jeg der og kommenterer og skar mine tænder. Normalt så kan jeg ikke klare forårskåde kvinder, men jeg tænkte, er det stilen? Hvis det er det hun vil, så skal hun saftsus med have en chance til. Vi startede helt fra bunden af. Jeg fortalte lidt om Hammershus, hun en historie, hvor en hvaler svæltede deres hus. Jeg sagde, at jeg var postbud og gik med brev og pakker. Så glem alt om hurtige færger, det er bedre med kajakker. Selvom fornemmelsen i kroppen mindede meget om en skoledreng, så var det blevet sent, og jeg skulle til at gå i